står ude foran Grønnegades Kaserne her i Næstved, hvor der afholdes Handy Art 2015. En international kunstudstilling med kunstnere, der har forskellige handicaps eller funktionsnedsættelse. Det kan både være fysiske og psykiske. Og vi skal se, hvordan det hele hænger sammen, og vi skal interviewe kunstnere og se på alt den dejlige kunst. Jeg håber, I vil vide, at der er. Hjertelig velkommen til denne års Handy Art. Nu er Torkild Ulesen fra Dansk Handicap Organisation ankommet og har ville sige et par ord til os. Tusind tak, og tak for lejligheden til at komme her og besøge jeres udstilling. Jeg er som sagt formand for Danske Handicaporganisationer, og handicaporganisationerne er en paraply for 32 medlemsorganisationer, som repræsenterer alle former for handicap i Danmark. Vi er ca. 330.000 mennesker, der er medlem af de handicaporganisationer. Jeg er rigtig glad for at være her, fordi jeg synes, at det, at man har en udstilling af mennesker med handicappede kunst, er noget, som er rigtig vigtigt. Det er vigtigt, fordi vi jo i handicaporganisationerne og som mennesker med handicap har behov for at være en del af samfundet. Vi skal gerne kunne være en del af samfundet, ligesom alle andre mennesker. Og derfor skal vi selvfølgelig også være med til at udbrede kunst, ligesom alle andre mennesker gør. Og jeg synes, at den her udstilling er et smukt eksempel på, hvordan internationalt samarbejde og kunst og udstilling af kunst kreeret af mennesker med handicap hænger rigtig godt sammen. Så jeg synes, det er en fornøjelse at være. For mennesker med handicap er kunst jo lige så vigtigt for os, og det at kunne vise det er lige så vigtigt for os, som det er for alle andre mennesker. Og derfor så synes jeg, det er rigtig flot, at det her kan lade sig gøre. Og jeg synes, det er fantastisk, at I, der er med i den her forening, og de, der skaber det her kunst, I, der er frivillige i det her arbejde, gør sådan en stor indsats for det. Det synes jeg, at I skal være stolte af, og det er jeg i hvert fald stolt af at kende nogen, som vil. Og jeg håber på, at det her kan være med til at udbrede kendskabet til mennesker med handicap, der laver kunst, og til kunst af os og om os. Tak for muligheden, og jeg ser frem til at være sammen med jer, og så skal jeg jo klippe en snor, og kan jeg forstå, så må vi se, om jeg kan finde snoren og klippe den over. Fantastiske udstilling for næsten nu. Yay!
Vi er Tule Kompagniet, egentlig mig og Jan, og så specialister Pia på pladsen. Vi vil gerne spille fire sange for jer i dag. Og vi starter med en dejlig duet, der hedder Bring It On Home To Me. Det kunne jeg godt tænke mig at have derhjemme, fordi det siger mig noget. Og
for mig, når jeg går rundt, så er det her god kunst, når jeg går rundt og ser, det er på billeder, det er malerier, er det nogen, der bare der kan lave noget, som sparker mig et eller andet sted, så er det noget, og så laver solvid, det er farver eller hvad, det betyder ikke så meget, det er bare det her med, det her, det er nemlig til at løse mig op, så jeg får en god oplevelse, det er god kunst for mig. Men jeg lever op til, det er sgu spørgsmålet, men altså, jeg prøver, men det er særligt. God kunst for mig definerer billeder med sjæl i, altså, hvor jeg kan føle, at den, der har lavet billedet, har sin sjæl i det, og så er det lige meget, om det er teknisk korrekt eller ej. Det betyder ikke så meget, men det, jeg kan mærke, personen har lavet billedet, det er god kunst for mig. Jeg tørkner alle tegner på Nordhøjerdal. Det er meget hyggeligt at sidde og male og tegne og læse natur og tryk. Hvem er dine yndlingskunstnere? Det er Picasso. Han kan godt lide, fordi han er sådan en maler. Det er rigtig fedt maler. For mig er god kunst der, hvor jeg kan se og føle en betydning i det. Ofte er det noget, der beskriver, hvordan jeg selv har det psykisk. Så det kan sagtens være dystre motiver. Jeg oplever ofte, at jeg går forbi og stopper op og bliver rykket tilbage. Det er i mine øjne god kunst. Det er det, der får mig til at stoppe op. Det er det, der, vækker følelser i. Det kan være alt fra børnetegn til veludført maleri, som har været arbejdet på de sidste 10 dage. Men det er i hvert fald noget, der vækker følelser i. Det kan både være dumme, mørke følelser, men det kan også være glæde. For mig er det, som man virkelig lægger sine følelser i, det, som taler til folk. Og det er jo ikke alle, der finder god kunst, men dem, hvor kunsten virkelig taler til, og følelserne går igennem det, som kunstneren vil ud, det er det, som jeg betegner som god kunst. For mig, der er god kunst, det er evnen til at fastfryse og til at virkelig gøre den følelse, kunstneren har haft, mens værket blev til. God kunst, det er simpelthen at gå forbi et værk og så tænke, fordi at man føler, at der er noget levende, der er noget, man kan relatere til. Så jeg synes, at god kunst, det er simpelthen evnen til at kunne vække undre og beundring og tankevirksomhed hos den, der ser på værket. Jamen, det er jo forskelligt, fordi vi har alle sammen forskellige smag. Altså, det her, det synes jeg er kunst, ikke? Fordi det laver jeg selv. Jamen, noget, der er surrealistisk, kan jeg også godt lide. Noget, man ikke kan
kan se, altså hvis man maler noget, som man ikke sådan hvad ligner det faktisk. Det kan jeg faktisk også godt lide. Jeg er meget altid. Arbejde og følelser i. Gerne, at det har et udtryk. Behøver det ikke, men det er fedest, når det har det. Men i hvert fald, man kan se, at der er blevet lagt kræfter i, at det skulle være godt, ikke? Så må det også godt være pænt. I like Gobelin. Indeed. Leonardo da Vinci. Yeah. Well, good art for me is, I guess it is something that invokes, it stimulates intellectually or emotionally. It can provoke, it can soothe, it can give joy, pleasure, like an aesthetic experience. So for me it's just something that moves either the mind or the heart or the senses. I guess that's... good art, I don't think it cannot be uncaring. It has to care. It can be hate, it can be loving, it can be beautiful or ugly, but it has to take a stand. Quando postulo il fotografo, alla cecopo mi anda cliente drobne uras. Ты не клиентка побудовала, я також і прилічам на фотографство, бо мені звати ту природу уйонти, сфотографувати і намалювати. I think that good art is the photography. I had happiness, the one of my client, and then I changed painting, drawing, the photography. I think it's a photography, it's a good art. Man kan sige, der er to sider. Der er to kunstnere, jeg skal opleve det selv. Og det er jo kunst, som siger mig noget. Som taler til mig på en eller anden måde, vækker følelser i mig. Det er god kunst for mig. Så er der det at udtrykke kunst selv. Og der er god kunst, det er, at man, hvad skal man sige, er tro mod sig selv. Man er tro mod den idé, man har med sin kunst. Man ikke lader sig påvirke af, er det nu pænt, er det nu godt nok. Men sådan fastholder, det er mit udtryk. Thank you.
om kunsten her på udstillingen. Fint. Rigtig flot.
mange forskellige ting. Hvad er det, vi har været prøve at være rundt og finde nogle billeder, som man hver især godt kan lide? Kan du huske, du synes, der var et af dem herinde, der var rigtig flotte? Ja. Hvad kan du godt lide ved det? Pengene. Pengene? Ja. Jeg synes, at det er super godt i hvert fald. Altså, at alle de der kreative mennesker, der er det, jeg synes, det er rigtig dejligt. Men alligevel, så synes jeg ikke, der er så meget, som der var sidste år. Altså, det, men det er selvfølgelig også andre kunstnere dengang, jo ikke? Så, men dejligt at se. Jeg synes, den er meget alsidig, hvor meget der er mange små ting iblandt. Og jeg kommer bestemt igen næste år for at se, hvad der er der. Jeg synes, den er god. Så jeg vil gerne komme her hvert år. Det er meget sjovt at se, hvad der sker. Jeg synes, det er flot heroppe, ikke? Det synes jeg virkelig. Og se, hvor kreative folk er. Jeg synes, det er meget inspirerende at se, hvad mennesker de kan lave, som ikke lige passer ind i de traditionelle mønstre, som de kalder det. Og det kan man jo godt blive helt misundelig på, når man kun er sådan en ganske almindelig menneske med de evner, jeg nu har fået. Så kunne jeg godt tænke mig at kunne have de ting her også. Så det synes jeg er dejligt, at de kan finde det er et stort sted i deres kunst. Det synes jeg rigtig godt. Jeg synes, den er flot. Jeg synes, den er afvæsen. Jeg synes, det er rigtig dejligt, at vi laver den. Vi laver den gentagne gange. Jeg er imponeret over det store forskellige de forskellige. Både billeder og smykker og kort og hvad det er. Synes, det er rigtig imponerende. Det er dejligt og sødt. Det er interessant at se, at der er så mange forskellige ting. Meget godt udtryk, mange forskellige farver også. Også nogle meget detaljerede ting, og noget, der er en helt modsatte bryst, sådan noget mere sådan noget paralleagtige farver. Jeg synes egentlig, det er meget, der også der plejer at være meget god stemning hernede. En god udstilling, og altid interessant at konferere. Hernan, hvad gør, at du kæmper sådan for handiart hvert år? Og den gammel kærlighed for kunst. Og jeg er også tilfører på en eller anden måde nogen, der er lidt skæv i samfundet. Jeg er ikke ligesom de andre. Nogen siger, at jeg har noget for mig selv. Så derfor, jeg synes, at det har været fantastisk. Og der har været en gammel drøm fra allerede sidste 70'erne, 80'erne. Og så jeg synes, det er dejligt, at der bliver en virkelighed, og man ser, hvordan ting udvikler sig, og man ser, at folk kommer og udstiller nye værker, man ser, hvordan kunstnerne, det kommer flere gange, udvikler sig på en kolossal måde. Hvad synes du om udstillingen i år? Fantastisk. Fantastisk. I går, efter fernissagen, jeg fik at vide 12 gange, har jeg talt, at den er kommet meget højt i kvalitet, et højt niveau, som de sagde nogen til mig. Og nogen, der sagde, at den er blevet meget flot. Jeg har igennem tiden fået ros fra forskellige sider, men alt i alt, denne gang er toppen af toppen, og det er jeg meget glad for. Det er meget glad for. Det er ikke noget, jeg siger, fordi jeg har lyst til at sige, men det er fordi, når folk bliver at sige til mig, så det må det være noget om det. Det tror jeg i hvert fald. Jeg er meget glad og stolt afslutte denne her års handiart. Og
har sådan fået mig på næste kultur, for ikke vil jeg sige tusind tak til, at jeg aldrig er kommet fra nær og fjern. Den kunstneriske er blevet meget højt og meget flot og meget varieret. Tak til jer alle sammen. Så udgiver jeg jer en mikrofon til Jette, og så velkommen til det. Kære I, næsten alle mennesker, eller alle mennesker har evner til at sanse sin opverden på den ene eller den anden måde. Alle mennesker forstår omgivelserne om verden og andre mennesker på sin helt egen måde. Denne messe, Handiart, skaber rammer for, at mennesker med særlige udfordringer i form af større eller mindre handicap kan udtrykke sig og vise os og resten af verden, hvordan opverdenen sanses af disse unikke mennesker. Jeg har været rundt og kigget i små udstillingsrum, og det, der er her på messen, og det er et fantastisk udbud af flotte kreationer i alle mulige afskygninger. En mangfoldighed og et festfyrværkeri af farver og former. Det er en stor fornøjelse, både som formand for omsorgsudvalget i Næstved Kommune og som leder af Frivilligcenter Næstved, at få æren af at afslutte og takke jer for dette års handiart. Jeg vil gerne sige til jer, bliv ved med at skabe kunst. Bliv ved med at udtrykke jer. Bliv ved med at være levende og sansende og varme mennesker, som vi har oplevet her i de her tre dage. Det skaber glæde, det skaber fællesskab og tilfredshed at udtrykke sig og dele sine oplevelser med andre. Og tak for, at vi andre får lov til at kigge med ind her i jeres verden. Ja, der har været et panel, som har kigget på kunstnere og udstillinger, og det er så på baggrund af det, vi så har udnævnt tre vindere som årets kunstnere. Og det er så det, vi går i gang med nu. Nu trækker vi, eller åbner på verden for, hvem der har vundet tredje præmien som årets kunstnere. Og den, der har vundet, får overrakt diplom plus en glaskunst. Denne her kunstner har fået tredjepladsen, og det er fordi, at hun har arbejdet med tingene, og den udførelse, der er gjort, det er fascinerende og meget, meget dygtigt udført arbejde, hun har lavet. Og derfor skal jeg bede Astrid Mønster Tastensen op på scenen. Thank you.
Jeg vil faktisk gerne bede den fantastiske forening, der står bag det her, om at de frivillige, der har deltaget her og som har været aktive, at de kommer på scenen, så vi alle sammen kan sige dem tak for det her fantastiske arrangement. Så må I se jer alle sammen på scenen. Flotte stil, så skal vi her sige tusind tak for et fantastisk arrangement, og så håber jeg lige går ned og hilser hinanden af nede, og ønsker hinanden en rigtig dejlig weekend.